Martin Jone Christensen, født 26. december 1983, er født i Næstved, hvor jeg også har min fodboldopvækst, har været sådan lidt rundt omkring, har spillet på Lolland Falster, har spillet i FC Roskilde, og så kom jeg til FC Helsingør, hvor jeg spiller i dag. Spiller højre bak, har tidligere været angriber, men blev omskolet her i Helsingør. I min fritid, der, eller man kan sige mit civile arbejde, der arbejder jeg som pædagogmedhjælper på Hestemøllestræde, som jeg faktisk er utrolig glad for. Det er lidt en anden ting end at spille fodbold, men jeg spiller en del fodbold med børnene, og det er faktisk, faktisk meget sjovt. Forventningerne her i FC Helsingør, det er selvfølgelig, at vi bliver en etableret klub i de høje rækker, og jeg ser frem til at se, hvad der sker i de følgende sæsoner, vi kommer til at ligge i. Ved siden af fodbolden, der har jeg en kæreste. Jeg har to børn. Marius på 2,5 og Mille på 4,5. Og dem bruger jeg også en del tid med, når det ikke går på fodbolden.